Det skal være slut med små havfruer, tykke konger og selvfed nationalisme. Det mener to unge mænd, der har stor succes med kritiske byvandringer i København. Her kan både danske og udenlandske turister opleve sporene efter Danmarks tid som en af verdens største slavenationer. Vores reporter, Marian Garde Græs, tog med på byvandring. Hej, skal I med på tur? Ja. Vi skal se her. Det her det er et slavereglement. Det er en noget alternativ turistbrochure, som 25 danskere og udlændinge får stukket i hånden en solrig dag på Nyhavn. Paragraf 1. Hovedmænd for bortløbende slaver skal knibes tre gange med glående jern og derefter hænges. Står der på det papir, som Hanne Jensen har i hånden. Det ser jo ganske forfærdeligt ud. Hanne Jensen er for at følge slavernes spor i Indre København, og hun har taget to ældre generationer af Jensener med. Vi har jo hørt så meget om det nu efterhånden, men vi kan ikke høre nok, og vi kan ikke tænke nok på det. Siger Hannes kusine Inga Jensen. Der er nu også en anden grund til, at emnet interesserer familien. Fordi at vores farfars mor var datter af en sort, der kom derovre fra. Den unge mand, der deler slavereglementerne ud, hedder Martin Vola. Han er uddannet medievidenskabsmand og nu også byguide i København. Fremstillingen af byen handler om den lille havfru H.C. Andersen og tykke indavlede konger. For at få det fulde billede, så er man nødt til at forstå både det gode og det dårlige. Og det dårlige er historien om de københavnske købmænd og skibsredere, der i perioden 1670-1802 blev styrtende rige på handel med slaver. Det er et sort kapitel i dansk historie, som er fuldstændig overset. Paragraf 2. Medskyldige i et komplot skal miste et ben, medmindre ejerne vil benåde dem. I så fald skal de miste et øre og have 150 piskeslag. Sammen med journalist Anders Olling tilbragte Martin Vola måneder med læsning på biblioteket. Og under navnet Another Copenhagen tilbyder de to nu kritiske byvandringer i København. Ja, vi er lidt mange i dag, så vi stiller os lige her op på pedestalen. Turen begynder foran Nyhavn nummer 11. Martin Vola peger på en lille skulptur af en mand øverst på portens bue. Det han står med her, det er sukker. I slutningen af 1700-tallet havde et stort sukkerraffinaderi til huse her. Og, det blev ejet af en gut, der hed Ferdinand Rømer. Han havde været udstationeret i Ghana, hvor han havde udmærket sig flere gange. Han var faktisk blevet tilbudt en guvernørpost. Han afslog den, fordi han kunne tjene bedre penge på slavehandel. Og de penge, som han så tjente på det, det investerede han i bygningen her. Sukker blev i 1700-tallet betegnet som det hvide guld, og det var en del af den lukrative trekanthandel. Danske skibe stævnede ud fra København med våben til kongens handelsforter på Afrikas kyst. Her blev skibene lastet med slaver og sejlet videre til de dansk-vestindiske koloniøer. På St. Croix, St. Jan og St. Thomas blev slaverne sat til at slide i sukkerplantagerne, hvorefter skibene sejlede hjem til København med det hvide guld. Hvem er det, der banker? Det er Peter Anker, og hvem er det, der lukker op? Det er Peter Sukkertop. Det er en henvisning til den danske guvernør i Trankebar, Peter Anker, og en henvisning til Peter von Scholten, som er Peter Sukkertop. Og Peter von Scholten var jo ham, der endte med at frigive slaverne i 1848. I hjørnet af menneskemængden bliver historierne oversat på hviskende engelsk. Alan Boansi spidser sine sorte ører. Han bor i USA, men har rødder i Ghana, lige der, hvor danskerne hentede slaver for 200 år siden. The guide said that Denmark was the seventh largest slave nation. I'm shocked. Han kendte intet til den danske slavehandel. Copenhagen is the type of place where you don't think about discrimination. København er et sted, som man ikke forbinder med diskrimination og uretfærdighed. Jeg har altid tænkt på København som en åben by, hvor alle er lige. Paragraf 14. En slave, der forsøger at forgifte en hvid, skal knibes tre gange med glående jern, derefter redbrækkes og lægges levende på stejle. Fra forterne i Ghana fragtede danskerne op mod 100.000 slaver over Atlanterhavet til de dansk-vestindiske øer. Det fører os ned til havnen. Et af de mest kendte og mest veldokumenterede slaveskib, der fandtes på det her tidspunkt, det er et dansk slaveskib, der hed Fredensborg. Det sejlede afsted med 260 slaver, og da man nåede til Vestindien, så solgte de noget, der ligner 230. Anders Olling tager ordet og peger på det firestjernede Admiral Hotel, der knejser på kajen. Oprindeligt var bygningen et pakhus. Bygherrerne bag det her hus her har fragtet næsten en femtedel af alle de slaver, danskerne har fragtet over Atlanterhavet. Heller ikke Amalienborg går fri.
Martin Vola fortæller, at selveste dronningens gæstepalæ er opført af A.G. Molke, der var præsident for det vestindisk-guineariske kompagni. Han havde dermed ansvaret for hele den danske slavehandel. Så er det måske et godt tidspunkt at præsentere Shelley. En mørk, velklædt herre træder frem foran rytterstatuen. Good afternoon. Shelley Moorhead er rejst hele vejen fra de tidligere dansk-vestindiske øer, nu Jomfruøerne, for at kaste lys over den danske koloni- og slavehistorie, som han mener danskerne har glemt. This is not so very long ago. Det er ikke lang tid siden. Danmark solgte mine øer i 1917, og der lever stadig folk fra den gang, som har oplevet at blive krænket på deres menneskerettigheder. Via uddannelse, kulturudveksling og oprettelse af en dansk NGO, ønsker Shelley Moorhead at opbygge et samarbejde med danskerne om den anerkendelse, som hans organisation ACRA kræver. It is your history, and a people without the knowledge of their history is like a tree without roots. Det er din historie, og folk uden viden om sin historie er som et træ uden rødder. Alan Buansi er glad for, at han nu kender historien. It's a little overwhelming. I mean, I feel happy that I know this. I feel. Men den gør ham trist. Sad. Og en smule vred. I feel, bit angry. Så vil sige tak fordi I kom. På grund af den store interesse for at opleve slavernes spor, giver arrangørerne ekstra ture i august. På vores hjemmeside, dr.dk/p1morgen, lægger vi et link til anothercopenhagen.dk, hvor man kan læse mere om de kritiske byvandringer. Det her er P1.